God tur. God tur. Vi er på vej til Copenhagen Marathon, og vi står herude ved Henrik og Else. Og vi glæder os meget til i morgen. Så vi er ved at pakke bilen. God tur. Hvorfor det? Det kunne ikke til mit nummer. Det kan ikke passe. Så med din t-shirt. Stor nok. Ja, jeg lige... Hvad er det for? Det er for fint. Prøv at se. Prøv at pege på flasken. Der er der drukket ting i flasken. Nej, jeg har sgu ikke. Vi gennemfører alle sammen Copenhagen Marathon 2010. Juhu! Hvad så, Ola? Hvad er forventningen til løbet? 4 timer. Under 4 timer. Okay. Hvordan føler du dig? Jeg er toptrimmet. Okay. Tømt og trimmet. Det var sejt dejligt. Ja. God tur. Tak. Jeg har rigtig godt. Jeg føler mig i topform her til Copenhagen Marathon. 4 timer, det er helt ubetinget. Det går efter fuld power. Så Team Kelsen, Hey, jeg tager lige billeder af alle fire. I får hver deres. Vi nu det er Hvorefter I skal tilbage til den gode sløjfe, præcis inden for Østerbro. De sidste 5 kilometer er faktisk ret fine. Der er meget stor publikumsopbakning, fordi det er igennem centrum og tilbage over broen. Så når trækheden måske har sat endnu mere ind, så er der rigtig godt. Det er alle løb. Ja. Et sammendrag af et program om Copenhagen Marathon 2010. Så det vi kan høre tale ind over mig, det er jo bare de der DR-journalister, som I kommer til at høre, når I ser programmet i aften. Så vi har lidt tekniske op og ned her. Nu har vi inviteret feltet frem, fordi vi er jo ved at være klar
på skoen, og I har jeres startnummer på. Sidste år der havde vi rigtig fint selskab. Det var selveste kronprinsen, der kom forbi og affyrede startpistolen. Og jeg vil våge at påstå, at vi har lidt finere selskab i år, men det vil jeg komme tilbage til lige om lidt. Hvis nervøsiteten er ved at brede sig, så husk lige en gang, at de 42 km, I skal ud på nu, de er altså jeres ven i forhold til alt, hvad I har slidt, og de mange 100, måske 1000 km, I har løbet de sidste halve år i jeres forberedelse. Nyd det lige en gang. Det er en fantastisk tid lige nu. Med til at sende jer rigtig godt afsted på Copenhagen Marathon 2010 er selvfølgelig en af Nykredits top, Nykredits koncernchef, Peter Lindberg. Værsgo. Tak for det. Jeg vil gerne sige velkommen til alle sammen til Nykredit Copenhagen Marathon. Lige nu der er jeg både glad, og jeg er meget imponeret. Jeg er glad for, at vi i Nykredit har fået mulighed for at blive hovedsponsor for Copenhagen Marathon, som er afviklet siden 1980. Men jeg er også meget imponeret. Jeg er imponeret over den meget store interesse for løbet. I 1980 deltog 995. Sidste år var der 10.700 tilmeldte, og det slår i år alle rekorder med 12.700 tilmeldte. Tillykke med det. Det